tænder lige lidt lys her, så jeg kan komme videre med min soveproces. Jeg har lavet det med det overskydende baconfedt på min sand. Jeg mener altså, Bjørn. Hvem skal jeg ringe til? Vi skal jo bare tage Stabelone. Stabelone? Nej, mand, du skal ikke ringe til Stabelone. Det kan du gøre. Hvad er hjemmetærne? Er du det? Det er for fint, det er for fint. Og jeg har aldrig været så ulykkelig. Men ved du hvad? Jeg må lære at leve med det. Ikke se? Men hvordan? Fordi du aldrig har været så ulykkelig. Det var det magiske mand ikke mediterer sidst. Hej YouTuber, og velkommen til den her episode. Kasper kan ikke lige snakke lige nu, for hans program hans program er i stykker. Men så kan jeg da underholde jer lidt. Og så kan jeg bare... Men I kan kun se Kaspers skærm, så I kan ikke se, hvad jeg lige laver. Men det her er en server, hvor IP'en den er sommer.mcpro.eu. Det er sommeren, der så kommer ind på den her. Og ja. Og så fjerner vi sådan bare lidt rundt. Ja. Og det er bare... Det er meget sjovt at bare få fjolle rundt sammen med Kasper. Men jeg tror bare, det er sådan en lidt hyggeserver der. Jeg tror bare, det er sådan en her lille hyggeserver, hvor vi bare sidder og hygger os lidt. Og det var alt muligt. Det er meget sjovt. Og så hvis Kasper prøver at komme hen til hestene, som jeg har lavet, så kan I se, hvad jeg har navngivet dem. Jeg har givet dem verdens bedste navn, synes jeg i hvert fald. Din mor! Synes jeg bare ikke, det er et godt navn. Så nu brænder jeg nogle af dem. Præcis. Du ser mig og mig og Kasper, vi er faction sammen, så det er bare sådan. Altså, jeg tror ikke vi skal skyde flere, men jeg tror det er fint. Det her. Og det her, det er så vores. Der er en, der bor herude også. Nej, det er en, der hedder Ask. Kasper. Og altså, I skal bare vide, at mig og Kasper, vi taler sammen. Men I kan bare ikke høre Kasper, for hans program er i stykker. Lækker mad. Lavet mad, Kasper. Kasper, der er mad. Der er meget mad her, Kasper. Så jeg har taget noget, jeg tror ikke, vi skal tage mere. Så sover han så heroppe. Kasper, hvorfor klager du? Hvad for nogle blok har han? Det herovre. Og så jeg skal bare vide, mig og Kasper, vi griefer ham her ikke. Jeg har ham på Skype. Så vi kender hinanden. Den har så også en anden her. Og så har han så ikke lige fået lavet noget heroppe. Men hvis I gerne vil se mere, så husk at smide et like og abonnere. Så kommer vi med mere til jer. Og så vil mig og Kasper også blive meget glade. Og mig og Kasper, vi deler ikke YouTube-kanal. Jeg har min egen YouTube-kanal. Og den hedder Mads Kron Jensen. Ja. Det er verdens bedste navn. Se, nu skyder efter Kasper. Fuck! Men Kasper, det der er fedt ved at være i faction. Det går. Og slå mig. Jeg kan ikke. Dejligt, så hvis I prøver at komme ind på den her server, og I finder det her hus,
Så Cake Reefers, det er dejligt for os i hvert fald. Og vi bor sammen med... Og I kan se, hvis Kasper, hvis jeg lige skriver over, og du fokuser. Okay Kasper, det skal du ikke svare på. Fokuser, hvor er det fokuser? Dum. Og så mig og Kasper, det har vi sagt så mange gange, vi fylder rundt. Okay, og jeg tror, vi skal til at afslutte nu. Men det var godt igen. Det var... Jeg håber, I vil smide et like og abonnere. Så vil Kasper blive rigtig glad. Ikke godt, Kasper? Og venner. Vi ses. Hej.